Jo alle sammen, velkommen til endnu en video, og en video som jeg lavede for et par år siden, havde god succes, og nu tænkte jeg i år, der er der faktisk en god grund til at gøre det igen. Vi skal nemlig først og fremmest se, om vi selv kan komme i top 200 i squat battles, og så vil jeg prøve at lære jer, hvordan I kan komme top 200 i squat battles. Og squat battles er selvfølgelig ikke lige interessant for alle mennesker, det forstår jeg, men til den del af folk derude, der sidder altså faktisk rigtig mange hver uge og spiller squat battles. Og i år, der er det blevet sådan lidt mere spiseligt at komme igennem, fordi at halvlejslængden i squat battles er sat ned fra 6 minutter til 4 minutter. Og derfor, nu har jeg været i gang i den her uge med at prøve at komme i top 200, og jeg synes faktisk, det er gået fremragende hurtigt. Hver gang jeg har en video, der sidder og renderer, så sidder jeg egentlig bare og spiller lidt squat battles. Nogle gange sætter jeg en podcast på, en YouTube video eller et eller andet, sidder og spiller ved siden af, og det går bare lyn hurtigt. Og rewardsene, venner, lad os lige snakke om det, fordi rewardsene her i starten af spillet er utrolig gode. Det er ikke fordi de ændrer sig, men her i starten, der betyder det bare ekstra meget. Hvis vi går ned og kigger på Elite 1, som I kan se, jeg er lige nu 15.000 point over Elite 1. Forhåbentlig kan vi komme i top 200. Der får man altså 52k pakker og 22k. Og ikke nok med det, venner, men man får altså også XP. Det er en vigtig ting at tage med. Man får XP af at spille de her forskellige game modes i år. Men hvis vi så går op til top 200, så får man altså 52k pakker igen. Man får så 43k mere plus en 35k pakke. Så det vil sige, udover at du får ca. 30.000 i matchcoins, så får du altså pakker for 135.000 og 65k i mønter. Det synes jeg bare, det er ekstremt vildt. Altså det svarer til, at du får for næsten 250k værdi, bare for at sidde og spille 32 kampes FIFA. Og endda det game modes, der er hurtigst at komme igennem, hvis vi selvfølgelig ikke tæller rage quits med. Men hvad skal man så rent faktisk gøre for at få squat battles? Der er rigtig mange, der skriver derude til mig, når jeg fortæller, at jeg vil i top 200, der spørger, hvorfor spiller du ikke på ultimativ? Og svaret er simpelthen bare, det behøver du ikke. Da jeg for et par år siden lavede en video, der spillede jeg alle kampene på legendarisk, og vi blev nummer, jeg tror vi blev nummer 14 eller 15 i verden. Men det er dog præcis ligesom alle andre år, og selvom det er positivt, at det nu er 4 minutter i stedet for 6 minutter, fordi kampene simpelthen går hurtigere, så er der altså også en negativ side ved det. For eksempel så får du point alt efter, hvor mange mål du scorer, hvor mange hjørnespark du får, hvor meget possession du har. Og på de her 2x4 minutter, der er det simpelthen bare umuligt at nå det hele. Så derfor vil jeg prøve at dykke ned i de allervigtigste punkter, du skal for at kunne få top 200. Det er nemlig følgende. Nummer 1. Vind alle dine kampe. Det er selvfølgelig meget simpelt. Du skal helst vinde alle dine kampe. Vi kommer faktisk til at se senere i den her video, om det kan lade sig gøre at få top 200 i squat battles, hvis man ikke vinder alle kampene. Nummer 2. Score 5 mål. I år der er det utrolig vigtigt at score 5 mål, og så er det sådan måske lidt ligegyldigt i forhold til, hvor mange mål du indkasserer. Men 5 mål, det er altså max, hvad du kan få i forhold til at score mål. Det vil sige, at du får ikke point for at score dit 6. mål og dit 7. mål og 8. mål. Det er bare vigtigt, at du vinder og scorer 5 mål. Og herefter vil jeg sige, at så god som computeren er i år, computeren er virkelig, virkelig god. Det er næsten umuligt at have mere, end jeg har lyst til at sige, 40-45% boldbesiddelse. Men selvfølgelig, når du har scoret dine 5 mål, jo mere boldbesiddelse du kan holde, så jo bedre. Og udover det, så er det hjørnespark. Jeg synes stadig, det er ret nemt at få computeren til at give dig hjørnespark. Jeg kommer selvfølgelig til at vise det senere i videoen, men alt i alt sådan, når du har en chance, så skyd nearpost i situationer, hvor du normalt vil skyde i det lange hjørne for at score. Så hvis du skyder nearpost, så vil du som oftest få et hjørnespark. Og bare lige for at eksemplificere lidt. Som sagt, vind alle jeres kamp, score minimum 5 mål. Og som I kan se her, 6-0, 5-0, 5-2 og så 3-2. Så det er altså ikke fordi sådan en som mig, der går efter top 200, det er altså ikke fordi jeg scorer 5 mål per kamp. Bestemt ikke. Vi skal nok se en masse highlights lige om lidt. Men noget man også skal være opmærksom på, det er hvilket hold man spiller imod. Fordi nu når jeg trykker opdaterer modstandere, så kan I se, der er væsentlig forskel på det første hold her oppe i venstre hjørne, hvor du altså møder sådan et, okay, jeg ved ikke hvorfor den bugger lige nu, men det her, som I kan se over i højre side, så kan I se de spillere, som man nu kan se, det var da lidt ærgerligt i forhold til videoens kvalitet, men det her oppe i venstre hjørne, det er altså ikke et særligt godt hold, og der kan man også se mulige kamppoint, der får man altså 1861, hvorimod går man ned i højre hjørne, så er mulige kamppoint op på 1953, og der er altså kæmpe forskel. Nu det her hold, det er heldigvis ikke så svært, så jeg forventer en god, hvad skal man sige, runde mod de fire hold her. Men normalt så kommer du altså op imod Haaland, Mbappé, Vinicius her, og der er det altså nærmest umuligt at holde clean sheet, og det er også lidt umuligt at score 5 mål, så der vil jeg bare sige, at det handler om at vinde. Og nu kommer vi så til den del af videoen, hvor jeg skal snakke en lille smule om, hvad det var, jeg oplevede, da jeg spillede de her 32 squatballskampe, fordi jeg kan afsløre, at vi er selvfølgelig færdige, og I kommer til at se rewards i slutningen af videoen. Men her,
et lille eksempel på, hvordan man sådan kan få hjørnespark, hvis man allerede har scoret sine 5 mål. Det havde jeg ikke på det her tidspunkt, så jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gjorde det. Men anyways, skyd i det korte hjørne, hvor du normalt ville skyde langt hjørne, så får du som oftest et hjørnespark. Men ellers så kan man se her på de mål, jeg scorer, at der er rigtig mange af dem, der kommer fra kanterne. Det vil sige, få bolden så meget ud på dine kanter som overhovedet muligt, og så find de her cutback-muligheder. Det er egentlig det samme, når du sidder og spiller online, så det var egentlig bare lige for at vise, at sådan er det faktisk også imod squat battles. Udover det, så de her ydersidespark, trivela-skud på efter et hjørnespark, de viser altså også at være rigtig, rigtig gode. Men ellers så er computeren altså bare god. Hvis man sidder og spiller mod squat battles, og man sidder og taber en gang imellem, man sidder og indkasserer en masse mål, så skal man altså ikke være ked af det, fordi legendarisk er altså bedre end de fleste spillere, som du møder online. Det må man simpelthen bare sige. Prøv lige at se, hvordan de bare altid holder modstanderen væk. Nærmest som om, at den her fiktive controller bare har L2 i bund konstant. Og jeg må så også indrømme, det lykkedes jo mig at tabe 2 kampe. Jeg har den ene kamp med i den her video, den her lille highlight-pakke. Den anden har jeg desværre ikke med, men den anden kamp, fuldstændig forfærdelig. En kamp, hvor jeg fører 3-0, tror jeg. Og så ender jeg altså med at tabe 4-3 lige til sidst. Men jeg har desværre en dårlig nyhed, som vi skal snakke om lige efter de her highlights. Og det skal vi nok komme til. Men her der kan man altså se, hvor simpelt det egentlig kan gøres. For eksempel, hvis du ser på din modstanders hold, at de har en bronze højre bak, så kan du altså bare spille den ud til din venstre kant, og så bare løbe ned ad linjen, og så lave en finesse i sidste ende. Og her der kommer der altså endnu et af de her yderside hjørnespark-scoringer. Jeg har ikke scoret på så mange af dem online, men her mod computeren, der fungerer det altså fuldstændig fremragende. Men jeg synes faktisk, squat battles, det er en god ting i år. Jeg er ikke helt sikker på, hvor mange kampe man skal spille og vinde, for at være sikker på at få Elite 1, men det kunne altså være en fin nok mulighed her i starten at gøre hver uge i forhold til at få Elite 1 og få nogle fine rewards. Og her i den her kamp, der var det altså virkelig tæt på at gå galt, som I kan se i 88. minut, der har jeg altså bolden med min keeper, ender med at sparke den direkte op i fødderne på en modstander, og så scorer de, men heldigvis i overtiden, der får vi altså endnu et hjørnespark, og det vidste jeg godt, okay, det er måske en af mine største muligheder for at score, og Cody Gakpo, han scorer altså til 5-4. Og så er der den her kamp, det sidste jeg skal vise jer, det er, at nogle gange, der vil bolden altså bare ikke ind. Som I kan se her, 15-3 i skud, og kampen ender 2-2, og vi skal nu i straffespark. Men inden da, der er en ting, jeg lige har misset, som jeg slet ikke har fået snakket om, det er selvfølgelig, hvilket hold man skal bruge. Og der er faktisk slet ikke noget krav. Jeg vil sige, jeg klarede en masse objectives, både i forhold til Reyna, i forhold til det her med at spille med nogle forskellige æresdivisionsspillere og klare nogle evolutionspillere. Og det påvirkede ikke mit hold sådan sindssygt meget, vil jeg sige. Altså, det vigtigste er, at du har 2 gode kantspillere og 2 gode angriber, som kan sparke bolden i mål. Ikke fordi jeg har sådan et sindssygt godt hold. Jeg har Coman, Luis Diaz, Darwin Nunez og Gakpo. Og det er altså det, der skulle til for at jeg kunne spille de her kampe. Så hvis I klarer nogle objectives evolution, så kan I lige så godt gøre det inden i squad battles. Det er altså ikke den store forskel. Og så samtidig så kan du få nogle gode rewards. Men på det her tidspunkt, der havde jeg altså lavet et lille comeback i den her straffekonkurrence. Jeg tror, de havde 4... Hvad kalder man det? 4 decisive moments, hvor jeg så ender i den rigtige situation. Men i sidste ende, der var det her altså mit første nederlag i squat battles. Det var desværre i straffekonkurrence efter en kamp, hvor jeg vandt skudstatistikken på 15-3. Sådan kan det gå, men jeg glæder mig til, at vi skal ind og først og fremmest fortælle, hvordan det gik. Fortælle den dårlige nyhed, som jeg lige havde snakket om, og så selvfølgelig få åbnet nogle rewards. Jeg håber stadig, I nyder den her video. Det endte med, at det var min keeper, der brændte det afgørende spark. Den er altså ikke særlig sjov for ham. Og så skal vi altså til det, venner. Først og fremmest så vil jeg lige sige, at lige nu der kan det altså desværre ikke lade sig gøre at komme i top 200. Vi sad og tjekkede det på stream i går, og det viser sig, at der er hackere derude. Fordi for at komme i top 200, så skal du have 94.000 point. Og det er altså bare for at komme på top 200. pladsen. Og jeg har lavet et lille regnestykke, at selvom jeg selvfølgelig ikke klarede det sådan sindssygt godt, og at jeg tabte 2 kampe og sådan noget, men hvis jeg havde gjort det så godt, som jeg overhovedet kunne, hvis jeg havde vundet alle kampe og klaret det her med hjørnespark possession, scoret 5 mål og det hele, så kunne jeg komme op på 84.000. Det vil sige stadig 10.000 point mindre end ham, der blev nummer 200. Så det er lidt ærgerligt, men vi kom altså i Elite 1, og det skal vi selvfølgelig ind og åbne nu. Se om det var worth it, fordi
Det er stadig gode rewards i Elite 1. Det er klart, at jeg kunne have spillet måske halvdelen af kampene og stadig blevet Elite 1, hvilket er lidt ærgerligt, men jeg synes stadig, at den her video den er forholdsvis relevant, fordi på et eller andet tidspunkt, så regner jeg da personligt med, at de her hackere, de bliver bandet, og at jeg bliver lidt bedre til at spille mod squadballs, og så skal vi selvfølgelig se, om vi kan gå efter top 200 endnu en gang. Det vigtigste ved videoen, det var at vise jer derude, hvordan, altså hvilke ting man skal gøre. Så lad os gå ind i squadballs, og lad os se vores Elite 1 rewards. Og der får vi altså 52k pakker og 22k, og udover de 22k, så har vi altså fået ca. 30.000 i match coins, hvilket vil sige, at vi faktisk har tjent 50.000k. Det var mange coins. 50.000 coins på at spille squadballs. Og så får vi altså 52k pakker og noget XP, som også, altså det her med at spille de forskellige game modes for at få XP, det er en legit mulighed for at kunne komme videre i sin grind. Så lad os se på det, gutter. 52k pakker, de er tradable. Der er Road to the Final, Knockout, et eller andet Holland, CDM, hvem er det? Ajax, det lyder ikke særlig godt. Det virker ikke særlig godt. Hvem er det? Nå, det er en kvinde. Spitze. Okay, 83 rated, det var ikke lige det, jeg havde håbet på. Og inde bagved, der ligger der altså heller ikke noget sådan helt vildt godt, jeg gætter på, at der ikke rigtig er nogen af dem her, der går for noget. Men igen, og det er selvfølgelig noget, vi skal tage med, hvis man sælger alt i pakken, 12 rare spillere, så får man som regel ca. 10.000 coins. Så det vil altså sige, at man er sikret minimum 20.000 coins for de her 52k pakker, og så plus de 50k, som vi altså fik i coins, både for rewards, men selvfølgelig også for matchings. Så alt i alt 70.000 minimum for at sidde og spille sig til Elite 8 i squadballs. Det synes jeg egentlig er okay, men vi kunne selvfølgelig godt ønske os at pakke noget godt. Så lad os se her, portugisisk målmand fra FC Porto, er det Diogo Costa? Han er ikke engang 83 rated, nej, 82 rated, så altså vores 50k pakker her. Ikke noget at råbe hurra for. Vi får Gravenberg, Sinistera, Danto, nogle spillere, der måske godt kunne gå for noget. Jeg sætter selvfølgelig bare det hele til salg, og ja. Det var altså alt for den her video, venner. Desværre er der altså hackers på spil, men på et eller andet tidspunkt, så lover jeg, at vi nok skal komme i top 200 i squadballs. Og ellers så vil jeg sige, Elite 1, ganske fin mulighed, sikret ca. 70.000 coins hver uge. Det kan man godt bruge, specielt når man er Road to Glory, og jeg har allerede grindet alle de gratis pakker, man kan, og jeg har altså ikke fået sådan synderligt meget ud af det. Så jeg har brug for de her 70k hver uge. Om jeg kommer til at komme i Elite 1 hver uge, det tvivler jeg lidt på, men lige nu her til at starte med, der vil jeg altså forsøge at give det et skud. Så tusind tak, fordi du har set med i den her video. Smid lige en kommentar, hvis du kunne bruge den her video til noget. Rigtig gerne like, hvis I glæder jer til at se mig prøve at komme i top 200 på et eller andet tidspunkt. Selvfølgelig subscribe til kanalen, for ikke at gå glip af noget af det FC-content, vi laver herinde. Og ellers venner, ses vi altså bare i næste video.